Hey, elhunden her, hvordan den kører og hvordan den virker. Vi har en tændingsknap her, der tænder den. Når man drejer, sådan. Når man drejer den, så tænder lysen heroppe, alle dioderne tænder. Og så viser den, hvad for et batteristatus er. Den er grøn, det betyder, den er fuld af blad. Godt. Det er, hvordan man tænder og slukker. De her gule nogle er gashåndtag. Kører lidt lige stille op, kører lidt stille, kører mere fart på, ikke? Det er bagvendt. De hænger sammen, de to håndtag, så det er lige meget, man går sådan, eller hvad man gør. Herover styrer du gearet eller hastigheden, hvis man kan sige det sådan. Så udover at du kan styre hastigheden her, så vil jeg klart med, at man kører på den laveste hastighed herover, og så kører frem og tilbage maskinen. Der er et botthorn på, jeg ved ikke hvilken årsag, men det er der. Når man skal surre den her fast på sin trailer, den her vogn, så har den i hver hjørne, så er der øje her, og der skal den selvfølgelig surres fast på traileren. Når vi kører med det setup, vi gør her, med weedkilleren på, så har vi for det høje tyngdepunkt, har vi monteret sådan en krog her i begge sider, som gør, at den ikke tipper så nemt, så det har en på hver side. Det skal også monteres. Så det her setup, alle 6 båndstrammer på. Den skal på den store maskintrailer eller den lille maskintrailer. Vi har nogle små tilkørelses træramper, som står over i mellemgangen over med containeren, hvis det er, man har lidt problemer med at få den op. Men den kan godt komme op uden, men det er lidt og lidt, hvis det er. Men de er sådan nogle, hvad er sådan nogle 50 cm lange træramper, vi har liggende derovre til at hjælpe. Det er ikke kun det bruges til alt muligt. Men det er elhunden i sig selv. Når man kører med den, så tænder man den selvfølgelig, som vi gør før. Så kører jeg. Helt bare. Det er roligt rundt. Den kører ikke sådan fan på det her i det lave gear. Men det er heller ikke behov for. Og især når vi kører på pladsen og ude ved kunder, så kører aldrig i for hurtigt tempo. Man kan skrue op, når man skal køre langt. Men så kører vi sådan her. Og så kan vi lige få kamera heroppe. Så når man kører op mod en væg, så har du jo sikkert den her en stopknap. Det vil sige, man skal ikke være så bange for at køre op mod en væg, hvor man så tænker, nu kører jeg fast, fordi man stopper og kører automatisk tilbage. Nu kører jeg 2 gange ind i mig selv. Det kan faktisk godt. Så det virker, og det skal virke. Så hvis den ikke virker, så må I endelig se til. Men det er selvfølgelig noget, vi tester også, men det skal virke. Så sig til, hvis I oplever, at den ikke gør det. Så når I skal ud og køre med det første gang, så inden I kører på traileren, så kører lige en tur ned på pladsen. Prøv at aktivere det her. Selvfølgelig ikke op mod en væg, men prøv bare at aktivere det med ud på pladsen og sige, at den kører den tilbage, når jeg går ind i den. Ja, det gør den. Fint. Det kan man jo også, inden man kører ud og kører en tur. Der er det jo også vigtigt, at man sætter sig ind det grej, man kører med, om det er forsvarligt. Og det kan man jo bare ved at gøre ved at trykke. Ja, den kører tilbage. Så virker den her. Så det er egentlig weedkilleren. Hunden. Elhunden og en weedkilleren her på. I det her tilfælde. Man kan godt afmontere den. Der sidder 4 bolde her. En i hver af de her huller. Og selvfølgelig om på den anden side også. Og så kan man sætte gaflerne ind for mig, og løfte den af. Det skal vi nok lige snakke om, hvis det skal gøres. Det er selve noget med weedkilleren, ikke? Så kan man bruge hunden helt separat. Den passer lige præcis med nævepallet. Men det er lige elhunden, sådan hvordan den fungerer. Det lille ekstra ting, det skal selvfølgelig være strøm. Og strømstikket sidder her. Og hvis man skulle være uheldig, at maskinen ikke kan køre, så har man den her, hvor man kan koble elmotoren fra, så man stadig kan skubbe den frem og tilbage. Men weedkilleren vejer jo også rigtig meget på i det her tilfælde, så det er nok ikke sikkert, at man sådan lige skal... Man skal nok sørge for at have strøm på, vil jeg sige. Det er nok nemmere. Så ja, det er det.